Jeg må tilstå, som ung pige, så havde jeg den der prinsessedrøm, ikke? Græskarkaret og balkjole og ja, i det hele taget ja, harpemusik. Det var lige sådan noget, der kunne få mig op af stolen. Men i dag, så jeg tvivler. Altså, jeg tror ikke helt på den drøm længere. Men er det ikke den drøm, I også sælger her? Jo, vi sælger jo eventyr. Mere eventyr end drøm måske. Men eventyret lever jo her, og det er jo eventyret, vi skal fremelske. Vi har der masser af små børn, der løber rundt her og siger, bor prinsessen her? Så det er virkeligt? Er det et eventyr, eller er der også en virkelighed? Det er vel en kombination, men der er nok mere eventyr, end der er virkelighed. Okay, så det er ikke sådan med dig, at du ved godt, du er mand, men du rød mig ikke, når jeg... Denne gang er Dina taget på besøg et meget eventyrligt sted, ved en meget virkelig arbejdsplads. Henrik Nielmeier fungerer både som ceremonimester og pølsemand i sin funktion som direktør på Egeskov Slot. Mød ham i Dina og direktøren her på DK4.